Nu er det tid til at formulere og bevise Rice-sætningen. Rice-sætningen udtaler sig om beslutningsproblemer for Turing-maskiner, som er på en bestemt form. Vi husker fra før, at en egenskab, det er en klasse S, og vi siger, at S er en ikke-triviel egenskab, hvis det er sådan, at S er en klasse af genkendelige sprog, så der findes genkendelige sprog L1 og L2, således at L1 er med i S, men det er L2 ikke. Og vi kan også definere et sprog, der hedder STM. Det er sproget af alle de Turing-maskinbeskrivelser, hvor det gælder, at L og M er et sprog i egenskaben S. Og det, som Rice's sætning siger, og nu kommer den. Rice's sætning. Den siger, at hvis S er en ikke triviel egenskab, jamen så er STM uafgørbart. Og det er jo et kæmpe dejligt resultat, fordi der er ret mange ikke-trivielle egenskaber derude, og i første afsnit efter læringsmålene, der så vi jo nogle ikke-trivielle egenskaber. Så med det her resultat, så kan vi sådan med et hug vise, at ETM og regular TM og elendig TM, de er uafgørbare. Beviset for Rice's sætning. Ja, nu skal vi vise uafgørbarhed. Det gør vi ved reduktion. Vi viser simpelthen, at ATM kan reducere til STM. Når selvfølgelig vi antager, at S er en ikke-trivial egenskab. Så det er tricket. Jeg kunne vise, at ATM reducerer til STM. Så lad os komme i gang med at få gjort det. Så jeg vil vise, at ATM reducerer til STM. Så det, jeg skal gøre, det er, at jeg skal lave en oversættelse, en beregnbar og trofast funktion, som tager en M og en W, og så laver den en M-mærke, således at M accepterer W, hvis og kun hvis at L og M-mærke er sprog, der ligger i klassen S. Det viser sig, at det er en vældig god idé at antage, at det tomme sprog ikke er sprog i klassen S. Det er nok. Og det er det, fordi at hvis jeg tager STM, som jo var det her sprog, så er det jo tilfældet, at det her det er afgørbart, hvis og kun hvis komplementet nemlig det her sprog hvor L eller M ikke er med i S er afgørbart, fordi vi ved jo, at et sprog er afgørbart, hvis og kun hvis dets komplement er. Og det her, det er jo faktisk også sproget af alle de Turing-maskiner, om det gælder, at L og M er sprog i komplementklassen. S, altså alle de sprog, som ikke er med i S. Så hvis jeg kom med en eller anden egenskab, hvor Ø faktisk var med,
så vil STM svaren til det være afgørbart, hvis og kun hvis komplementklassen var afgørbar. Og i komplementklassen, der er ø jo ikke med. Så det her, det er ok at antage det her. Så det vil jeg gøre nu. Så hvad er det? Vi har, at ø er det sprog, som ikke er med i S. Og der må også være. Et L, som ligger i S, det må der være, fordi S er ikke trivial. Fordi S er ikke trivial, så er der sprog, der er med, og ikke andre sprog, der ikke er med. Og det her S, det er selvfølgelig et sprog, der er genkendeligt. Så der er også en Turing-maskine, den kunne vi kalde ML, som genkender L. Og det har vi glæde af. Så det vi gør nu, det er, at vi bygger givet en M og en W, altså en ATM-instans, en M-mærke, sådan at, hvis M accepterer W, jamen så gælder det, at eller M-mærke, det er L, det ligger jo i S. Og hvis M ikke accepterer W, jamen så gælder det eller M-mærke. Det er Ø, og det er jo på antagelse ikke med i S. Og det er jo nok. Så det eneste, jeg mangler at gøre nu, det er at finde ud af, hvordan M-mærke skal se ud. Og her er M-mærke. Og M-mærke, det er en Turing-maskine. Og en Turing-maskine skal have et input. På input X, hvad gør vi der? Det første vi gør, det er, at vi simulerer M på W. Og dernæst, hvis det så var tilfældet, at hvis M accepterede W, jamen så simulerer vi ML på X. Og svar, hvad ML svarede. Ellers, så afviser vi bare. Og det her, det er faktisk nok. Fordi, hvis nu at vi var i en verden, hvor M accepterede W, jamen hvad for nogle X'er vil så blive accepteret? Det er alle de x'er, som ML vil acceptere. Så det gælder, at de x'er, som ML accepterer, de bliver accepteret af hele maskinen. Så det betyder selvfølgelig, at L er M-mærke, det er L. Og hvis M ikke accepterer W, jamen så skal der ingenting, så intet X vil blive accepteret. Og det betyder, at L er M-mærke. Er det tomme sprog? Og L, det var jo på antagelse et sprog i S, og Ø var på antagelse et sprog, som ikke var i S. Så det er sådan set bare det. Nu har vi. Vi har simpelthen lavet en oversættelse fra ATM til STM. Og det er nemt at se, at den er beregnbar. Vi skal bare pakke lidt kode rundt omkring. M og ML. Det er klart, at den er. Så den er klart, at vores oversættelse her er beregnbar. Og det er også klart, at den er trofast. Det har vi lige vist. At M, W
ligger i ATM, hvis og kun hvis M-mærke ligger i STM, fordi vi har jo et, ja, hvornår ligger jeg i ATM? Det gør jeg, hvis M er aktivt W. Det gælder, hvis og kun hvis eller M-mærke ligger i S. Så jeg laver en oversættelse, som er beregnbar trofast. Jeg ved, at ATM er uafgørbart. Så derfor så ved jeg også, at så er STM uafgørbart. Så det er det. Og det var beviset for RISE-sætning.